Zap. Stop. Aha. Boing, boing. Aha. Vi laver en parodi af Fie Arne. Fie Arnesen. Fie Laursen. Zap. Whoop. Ej, jeg er faktisk Fie Laursen. Eller nej, men jeg er meget mod mobning. Og derfor så gør jeg grin med papduller. Sådan her, jeg tænker at vise jer, hvordan man bliver papdulle. Skal have en foundation. Den skal meget gerne være alt for mørk. Gør man bare sådan her. Så skal den sprøjte lidt, og så tager man det i hele hovedet. Meget mere. Kan I se det? Vi skal bare sådan gerne tage sådan et ordentligt tyk lag på, ikke? Og sådan rigtig meget sådan. Kan I se det? Jeg kan allerede mærke selv, så det begynder at komme nu. Ja, jeg kan også mærke det. Fuck, det er dejligt. Jeg skal rigtig i byen og gå i skole trusseløst. Skal vi ikke have musik imens? Ej, det kilder det her. For at ligge med en masse brun creme, hun glemmer sin krop. Og om lidt skal hun i byen, så gøder mig, så hun husker sin ben. Okay, hvad skal vi så nu? Puder. Ej. Det er meget vigtigt, og I skal gerne tage rigtig meget på, fordi det er meget vigtigt at få selvtilliden frem, ikke? Altså, I skal virkelig, virkelig meget, og det må gerne sådan ikke passe til hudfarven og sådan noget, ikke? Sådan. Det er bedst, hvis det er sådan, ikke? Sådan er det bare, altså. Bare regler, det skal ikke passe sammen. Det må ikke passe sammen. Hold op. Rigtig tam det der. Ja, på før jeg knækker neglen, ikke? Stop! Her. Klar. Så på det øjet. Og så tager man så øjenskyg her, ikke? Så åbner man den. Åbner den, ikke også? Vi glemte at putte det på læberne. Altså, jeg tager foundation, ikke? Gør sådan her. Gerne rigtig, rigtig meget, så man ikke kan se, at jeg har nogle læber. Sådan her. Og det skal gerne smage rigtig forfærdeligt af foundation. Så I rigtig kan gå rundt og smile. Og så tager jeg sådan en øjenskik her. Så åbner jeg den. Så åbner jeg den, ikke også? Altså, åbner den. Altså, man åbner den sådan her. Og så tager man den lyse farve, godt? Og vi har så ikke råd. Vi har ikke råd til make-up buster, fordi vi er så fattige. Så vi bruger bare fingre, og så gør man sådan her. Og så skal det tage rigtig meget på, og så skal det gerne sådan være helt op til, så man rigtig kan se det, hvor rigtig grimt. Ej, undskyld, vi mener sådan, at vi er rigtig smukke, ikke? Det var det, vi mener. Du ligger som hofstule egentlig. Og så må det gerne sådan være lidt mørkt på det ene, så man ikke sådan kan se, at I en. Og gerne rigtig meget, ikke? Og så hvis den ikke er god nok, så tager jeg lige den her også. Tager jeg lige sådan, og den drejer man på sådan her. Og så tager man den, og så... ja. Og der er altså gerne lige lidt mere, fordi vi har stadig ikke råd til make-up først. Altså, mor gider jo ikke betale alt, og far han er væk et eller andet sted. Og gerne sådan også nogle gange oven på øjenbrynene. Ja. Og så, altså, vi har jo barberet vores øjenbryn af, så vi skal tegne den op. Og vi har ikke nogen sort til at gøre det med, så vi tager en lyserød, og så gør vi bare sådan her. Nu knækkede den altså. Men så tager man bare, og så tager man sin lyserød øjenbryn op her. Væk sider. Fie Laursen! Kommer du? Kan godt forlade mig ved det hele. Og de må gerne være skæve. Altså, det bedste, hvis de er skæve, så de er knækkede. Det bedste, hvis de er skæve, fordi altså... Så kan alle folk bare se, hvor lækker jeg er. Og så tager jeg sådan en eyeliner her, ikke? Så tager jeg den, og så gør jeg på sådan her. Forkert øje. Jeg er drama queen. Ja, hvad man siger. Og hun er den naturlige mere dulle i det, fordi... I skal sådan vide, når vi er faktisk duller i vores fritid, og det er sådan her, vi faktisk plejer at lægge den.
Og I ved, drengene, de går sgu lige buksen på os. Eller Så vi det- går lige i buksen på dem, ikke? Ja, det var det, vi mente. Og gerne sådan langt ud til siden, så Hvordan I kan se, at åbner vi man det her shit? filer og sådan. Og så skal I huske, I skal have rigtig meget kant. Det er meget vigtigt, fordi... Au. Og så skal I sådan, virkelig have meget mascara på. Kan du nå det? Kan du nå at være med? Ja, halsinger. Så skal I tage en mascara, ikke? Hvor hvad Sådan her. for den her? Tager bare en. Og så gør I bare sådan her. Og det skal virkelig være meget. Altså, ikke Ej, noget med men, at spare på det, fordi mor hun betaler jo bare en ny, når det er, vi har brugt den hele på en dag. Og hvis I rammer forkert, så er det lige meget. Det er lækkert. Og det er okay at som åben munds, mens I gør det. Det skal man faktisk, den regel. Og hvis I tager enden, ikke, og ikke tager det ud af, og så bare prikker det på, så får I sådan nogle rigtig tykke, fyldige øjne. For helvede, jeg prikker mig selv i øjet. Og så gør I bare sådan her, altså. Det er virkelig sexet. Fuck, selvtilliden kommer nu, skatter. Og jeg kan mærke det nu, baby. Det kilder så meget ind i maven. Sådan, kan I se mine øjenvipper? Rigtig smukt, ikke? Så bliver jeg bare ved, indtil det er. Lad os lige have noget mere på, fordi den her, det går bare ikke. Jeg synes faktisk ikke, vi er brune nok, Ture. Ej, synes du heller ikke det? Ja, nej, ikke rigtigt. Ej, så bliver vi nødt til at finde noget mere foundation, altså. 2 sekunder. Her, jeg har fundet noget mere foundation nu. Det her, det var standard foundation. Ja, det er faktisk den her, vi bruger til hverdag. Men vi har ikke råd til sådan en til at smøre det på. Men det er inden. Så vi tager det bare sådan med fingrene, og så smører vi det bare ud i hovedet. Så rigtigt, så kan se, at Og på Arts, ikke, så har vi sådan rigtig trykket ned i trøjen, og så sidder de sådan her. Og rigtigt, så det er bare sådan lidt kinderrødt, du ved. Og husk åben mund. Også næsten af foundation, hvor I skal virkelig bare have kant. Altså ikke noget med at smøre det ud ned på halsen. Bare kan åndfikke det håret. Og virkelig, altså, der skal bare være mega meget kant. Der er også på øret, men også lidt på øret, det giver sådan lidt ekstra effekt. Ja, og det må gerne sådan se lidt stribet ud, I ved. Ja, jeg elsker det bare. Det er en god ansigtsmaske. Det er så dejligt, det her, altså. Virkelig, det kilder så meget. Nu kommer selvtiden, jeg kan mærke det. Og så Kan du også mærke den? Og så smager det virkelig godt. Og tungen, den skal jo også have noget farve, så. Nej, jeg synes, du ser lidt hvid ud der. Skal jeg få den op her? Ja, det må det gerne. Tak. Det er så dejligt at have sådan nogle popdulle-veninder, der bare kan støtte en. Og de hvordan man er, fordi altså, vi har tit valgt fra op i skolen, og det er hårdt. Og det ryger ned på min ring og sådan noget. Men det er lige meget. Det er bare foundation. Og så tager jeg Lavet af lige, kakao. så dækker I lige æblekinderne lidt, hvis I, altså. Drengene skal også have noget lækkert at stikke af ansigtet, ikke? Ja. Så har jeg ikke noget. Og husk ikke på læberne, for man må ikke kunne se, I har Du nogle mangler læber. næsen, skatter. Nå ja. Man må ikke kunne se, at I har nogle læber, så I må ikke putte den op på læberne. Altså, læberne de skal bare være hudfarvet. Ja, det er meget vigtigt. Altså, det her, det er jo også hudfarve for nogen, ikke? Jeg har det falder ned. Det her, det er jo også hudfarve for nogen. Men dem kan vi ikke lide, fordi vi er simpelthen så racistiske, fordi vi er så Sofie Laursen. Vi kan bare grine med alt, der ikke er ligesom mig. Ja, fordi I skal altid ligne mig, fordi ellers er I ikke gode nok. Det kan godt være, at jeg skriver det på min blog og sådan noget, men i virkeligheden så er jeg bare så ikke så centreret af mig selv, at jeg synes bare, det er så vigtigt, at I alle sammen lægger mærke til, at det er mig, man skal lægge mærke til. Ja, men jeg gør det kun for at være så mod, at man kan simpelthen ikke holde ud med, nu drypper det ned i mine øjne. Husk kant. Kan I se kanten? Gerne en ordentlig kant, og nu propper jeg lidt hår på mig selv, men I må også godt proppe lidt i hår, så smages hår også godt. Det er rigtig sødt, det er også det her, vi bruger til at farve vores hår med. Men jeg har bare ikke noget at få det farvet, efter jeg var i bad, så det ja. Og jeg gør lige lidt ekstra engagement kagerne. Ja, så I bliver rigtig lækre. Gerne, virkelig meget. Det kilder så meget. Jeg skal lige have noget mere flot der nu, skal jeg. Jeg glemte at farve tungen. Skal du lige sætte den der på plads? Sæt den lige på plads. Okay, Og så skal bare sådan. Hvis der er nogen, der siger, I er grimme, bare fuck dem, fordi hvis I ser sådan her ud, så kan I ikke andet end være smukke jo.
Altså, simpelthen så lækre. Så hvis de siger, I er grimme, og de siger, I burde få et liv, ikke? Så kan du bare sige, fuck dem. Fordi I ved bare, I er lækre, når I så sådan noget. Altså. I ligner jo mig. Fie Laursen. Nu kommer der lige nogle poses, I kan bruge på jeres YouTube-billeder. Er klar? Kanten. Husk at vise kanten. Det er så sexet. Og husk at vise frække konge med foundation. Og så først lige vise lidt af jeres krop. Jeres flotte bryster. Det er kun mit ene, man kan se, men det er okay, for jeg hedder Fie Laursen. Jeg tror, vi slutter for nu. Hej hej. Hej hej.